Tak for det. Og også tak for en god beretning til Helle. Det er jo sådan, at der er rigtig mange, ikke mindst politiske kommentatorer, analytikere og andre klogbærere, som jeg plejer at kalde dem, der i pressen jo interesserer sig ganske meget for, hvordan er egentlig forholdet mellem Socialdemokraterne og LO-fagbevægelsen. Fælles for de her analyser, det er jo ofte, at de når frem til en konklusion om, at det var meget, meget bedre i gamle dage. Dengang, der lyttede vi meget mere til hinanden. Der råbte vi heller ikke af hinanden. Nu lider jeg jo desværre af, at jeg er ved at være lidt halvgammel i går. Og jeg kunne ikke huske, at det var så vældig forskelligt tidligere. Så derfor gik jeg ind og kiggede på nogle avisoverskrifter. Og jeg har fundet nogle stykker frem for ligesom at beskrive den gode stemning. Den første, den hedder, den lille lort har ødelagt alt. Sådan lød det i 78, da LO-formand Thomas Nielsen var frustreret over Anker Jørgensens nedskæringer. Den næste, jeg faldt over, den hedder, LO giver regeringen en opsang. Sådan lød det i 97, da Hans Jensen havde blevet ganske frustreret over dialogen med Nyrup-regeringen. Og den sidste, jeg fandt frem, den hed, gav fagbosserne iskold afvaskning. Det lød sådan for en måned siden. Da frustrationen over dagpenge fik frit løb på et fællesmøde mellem LO's hovedbestyrelse og Socialdemokraterne i Helsingør. Citaterne strækker sig fra 70'erne frem til i dag. Statsminister og LO-formænd er kommet og gået. Det samme er frustrationerne, og bølgerne har altid gået højt. Men, kære kongres, ro på. Vi har altid reddet stormen af, løjet situationen, holdt hånden på roret og rettet skuden op. Også i svære tider. Vi har gået ombord i udfordringer, som krævede. Vi har gået ombord i udfordringer, som krævede, at vi var fuldbefarne. Vi har med vind i sejlene fået Danmark på rette køl. Det fik vi i 70'erne. Det gjorde vi igen i 80'erne. I 90'erne. Og nu er vi godt i gang med at gøre det igen i 10'erne. Vi er altid blevet beskyldt for, at vi er en dødsejler. Det er nu hverken nyt eller rigtigt. Venner, vi må aldrig sakke agterud. Vi må aldrig løbe sur i udfordringerne. Vi må aldrig lade frustrationen over dårlige meningsmålinger, latterlige sladderbladsforsider og intern fnidderfnader stå i vejen for vores evne til at forandre Danmark. Som optimister, der løber vi jo risikoen for at tabe. Men som evige pessimister, så går vi glip af chancen for at vinde. Den evige fred findes kun på kirkegården. Måske det er derfor, det altid føles nemmere at fokusere på udfordringerne end på resultaterne. Men resultater har vi mange af, og har I som regering mange af. Arbejdsløsheden er dalende, og dag for dag kommer flere i arbejde. Der er bedring i økonomien, og vores konkurrenceevne er stærkere end nogensinde. Væksten er på vej, og forbruget stiger. Vi har sunde offentlige finanser og en god slat penge på kistebunden. Og nu har I lagt et finanslovsforslag frem, som både vil styrke vores økonomi, vores sundhed og den danske model med forhøjelse af fradrag for fagforeningskontingentet. Tak for det, venner.
Man kan vel kort opsummere det sådan, at udviklingen på vores arbejdsmarked er den bedste, siden finanskrisen ramte os. Og det er jeres og vores fælles fortjeneste. I har aldrig nogensinde ledt efter genveje, hvor I vidste, at vejen løb lige. Det er langt mere, end hvad man kan se om Lars Løkke og company. Man kan dog se det gode om Løkke, at det ikke er specielt svært at gennemskue hans politik. Det samme kan vi ikke se om hans bilag. Men hans kompagnoner, dem har vi gennemskuet. 68 milliarder. Det er det beløb, der adskiller Liberal Alliance og Dansk Folkepartis forslag til finanslov. Det er sådan omtrent 2 øresundsbroer. Det sejler med andre ord fuldstændig i blå blok. Og lad det ikke være os, der smider regningsplanken til dem i finanslovsforhandlingerne. Lad dem sejle i deres egen sø. Nu til noget andet, som I sikkert sidder og venter på, hvad jeg vil sige om, nemlig dagpengene. Det er jo sådan, at Løkke og Tulle, de står jo i kø for at vaske hænder ved det afløb, hvor dagpengemodtagere lige nu fosser ud. Løkke påstår, at hans gamle reform ikke er støbt i cement. Tulle påstår, at han er blevet klogere. Jeg vil jo love at håbe. De konservative har travlt med at vælge ny formand, og Liberal Alliance er jo som bekendt bare langt uge. Kære kongres, ikke alt, der glemter, er guld. De borgerliges udmeldinger er intet mindre end en gratis omgang. En gratis omgang, som støtter de arbejdsløse, ligesom rebet støtter de hængte. Det er jo sådan, som I har fulgt med i pressen i den seneste tid, at nye tal og rapporter, de viser jo, at de borgerliges reform fra start var et angreb på vores arbejdsløse kolleger. De borgerlige tillod sig endda at fifle med tallen. Men når man står i lort til halsen, så handler det om ikke at bøje nakken. Det handler tværtimod om at holde fokus på det, der er det virkelige problem. Nemlig, at for mange mennesker ryger ud af dagpengesystemet. Men vi må finde løsninger på den her dagpengeudfordring. Ikke fordi venstrefløjen presser os. Heller ikke fordi vi ikke kan gå til valg med det problem overhovedet. Og heller ikke fordi medier og kommentatorer blæser for fuld udblæsning og spiller på alle tangenter. Nej, det er ikke derfor. Men det er fordi, det aldrig skal hedde sig, at Socialdemokraterne og LO-fagbevægelsen blot lod stå til, at vi ikke rykkede noget. Over 40.000 af vores kolleger har mistet deres ret til dagpenge. Vi holder hånden under størstedelen af dem. Den vej skal vi fortsætte. Ingen af os har jo ret. Ingen af os har jo interesse i at gøre dagpenge til et kabinetsspørgsmål. Det ville da være tudetosset. Ingen af os har interesse i åben krig i rød blok. Og ingen af os har jo interesse i at fjerne fokus fra de borgerliges usolidariske politik. Det er jo dem, der har de alvorlige problemer. Dagpengene er jo imidlertid helt centralt for os i fagbevægelsen. Vi skal indrette vores dagpengesystem efter den vision, vi har for vores arbejdsmarked. Det arbejde er der som bekendt nedsat en dagpengekommission til, og heller annonceret jo nu, at vi skal være tidligere færdige. Når jeg siger vi, så er det fordi, jeg har selv den, jeg var lige ved at sætte tvivl, men lad mig så sige, den er at sidde i denne dagpengekommission. Og jeg vil gerne sige til Helle, at jeg tror, det er en god idé at rykke det frem. Det betyder heller ikke noget, om vi skal miste på dag af vores sommerferie. Vi skal nok lægge os i selen, og jeg tror, vi kan nå at få lavet et godt gennemarbejdet produkt i dagpengekommissionen, og forhåbentlig også blive enige om nogle indstillinger til et nyt
dagpengesystem. Men vi må jo agere, fordi vi som socialdemokrater altid rækker en hånd til de, som har brug for at blive løftet op. Og jeg er ikke et eneste sekund i tvivl om, at vi kan løfte vores udsatte kolleger. Lad os løfte dem ved at se på mulighederne frem for begrænsningerne. Lad os se på de økonomiske udfordringer for den enkelte. Lad os se på mulighederne for at få et seniorjob, fordi det jo især de ældre, der rammes hårdt. Kære socialdemokrater, lad os finde en fælles løsning for de mennesker, som regner med os. Lad os ikke bare stå til. Og jeg kan jo mærke, Helle, at du i den grad er oppe på mærkerne og klar i mælet, når det drejer sig om den her sag. Tak for det. Jeg vil godt prøve at kigge en lille smule fremad, frem mod et valg. Det er jo sådan, at om du er kontorassistent i Holstebro Kommune, industritekniker på Alfa Laval eller sygeplejersker på Rigshospitalet, så er der en lang række fælles problemstillinger at slås med. Det handler om arbejdsmiljø, det handler om social dumping, om ulighed og job, det handler om udviklingen af den offentlige sektor, om vores velfærd, om tryghed, om tillid. De danske lønmodtagere tumler hver dag med udfordringer. Store som små. Private som arbejdsrelaterede. Men én ting er jeg helt sikker på. De ved alle, hvad de ønsker sig for fremtiden. Og det gør vi også. Det er det, som adskiller os fra de borgerlige. Vores vision er jo at udvikle, ikke afvikle. Vores vision er at bygge op, ikke bryde ned. Vi skal vise de danske lønmodtagere, hvorfor krydset skal sættes ved Socialdemokraterne og ikke ved Løkke, Tulle eller Samuelsen. Vi skal ikke kun gøre det ved at pege fingre. Vi skal ikke kun gøre det ved skræmmekampagner og tal og radiospots. Nej, vi skal komme med svar. Vi skal vise retning. Jeg mener, vi skal have fokus på tre store samlende områder frem mod valget. Statsministeren har allerede gjort meget ud af det, og jeg er fuldstændig enig med hende. Al forudsætning for, at vi kan komme videre, er, at vi fortsat fører en økonomisk politik, der understøtter beskæftigelse og som sikrer, at der er orden i pengekassen. Det er jeg helt enig i, Helle. Også fordi vi ved, hvem der får regningen, hvis det går galt. Det andet store område, det er selvfølgelig evnen til at indrette vores velfærdssamfund og prioritere det. Og det tredje, det bliver diskussionen om den offentlige sektor. Den offentlige sektor bliver, om vi ønsker det eller ej, en kampplads de næste år. Slagsmålet er jo allerede i gang. Thulesen Dahl vil have vækst. Løkke vil have nulvækst. Liberal Alliance vil have minusvækst. Og den kan vi jo sådan set godt regne ud. Det går ikke op. Men mens de borgerlige kommer til at have travlt med at regne den ud, så skal vi fokusere på vores vision for den offentlige sektor. Vores vision skal være at forblive verdens bedste velfærdssamfund. Vi skal have verdens bedste og mest effektive sygehusvæsen, uddannelsessystem, beskæftigelsessystem, kriminalforsorg, ældrepleje osv. Jeg møder alt for mange af vores medlemmer, som drukner i minuttyrene i kontrol og dårlig ledelse. Alt sammen noget, som tager tid fra omsorg og pleje. Det skal vi selvfølgelig have gjort op med. Vi skal sikre effektivitet og kreative løsninger. For med en stærk og effektiv offentlig sektor, så frigiver vi tid. Tid til mere værdig og ordentlig omsorg og pleje af vores børn, unge, syge og ældre. Vi ved alle, at det ikke handler om størrelsen, men om gørelsen. Det er der nogen, der er glad for. Vi har gjort det godt, og vi kan i fremtiden gøre det endnu bedre. Og her på falderæbet, så kan jeg nu alligevel ikke lade være med lige at drille dig en lille smule, Helle. I ved jo godt, at rejsebyrået Spies, de har et slogan, der hedder, rejser du ikke vel hjem fra? Og Helle, det gælder jo ikke for dig.
Nogen vil måske påstå, at du i tusk og mørke bliver ramt af det, som mine medlemmer oplever hver eneste dag på byggepladserne, nemlig at blive ukonkurreret af østeuropæisk arbejdskraft. Men Helle, jeg vil gerne sige, Helle, du skal ikke være i tvivl om, at jeg er rigtig glad for, at du er blevet, hvor du hører hjemme. Og det er jo i spidsen for et stærkt socialdemokrati. Tak for det, Helle. Tak skal I have. Jeg mangler lige et halvt minut, fordi jeg vil godt her på falderæbet sige, til SF og Enhedslisten, til den danske fagbevægelse, til de radikale og til jer socialdemokrater. Den, som vil have en fejlfri ven, forbliver venneløs. Vi har brug for hinanden til at løfte i flok. Vi har brug for sammen at gå fremtiden i møde med et fælles vision for Danmark. I fagbevægelsen, kære venner, der kan vi godt kende forskel på rød og blå. Lad aldrig herske tvivl om, hvilken side vi er på. Vi er på jeres. Tak for ordet.